Hej og velkommen til Profshoppen. Jeg hedder Lauke. Jeg hedder Mille. Og vi er praktikanter den her uge. Vi har fået æren af at skulle præsentere jer for nogle instrumenter. Her, nogle nyheder. FH30 i farven Carl. Den koster 4.999 og er en pissefed guitar. Den har det, der hedder en KSH-konfiguration, tror jeg det hedder. Hvilket betyder, at det er humbucker, single coil, humbucker. Det giver en god valgmulighed for en masse forskellige lyde. For eksempel som det her humbucker. Halsen er lavet af horn, og det er en Wilkinson-bro, og det hele er chrome hardware. Det er som sagt en rigtig lækker guitar, en rigtig lækker frisk farve, som er sådan lidt 80'er heavy metal-agtig. Og specialdesignet Mavic HX Horizon. Og selvom prisen måske indikerer, at det er et billigt sæt, så jeg kan fortælle, at det er det bestemt ikke. Det her lækre heavy metal sæt med den blankpolerede sorte farve vil virkelig overraske dig med hensyn til tung resonans og power. Tonen fra sættet bliver forstærket af det redesignede tommerpeng ITS. Det betyder Isolated Tom Holder. ITS holder tommerholderen væk fra kæden, så den kan vibrere mere frit. Desuden kan der også sættes en bækkenholder på. Nu er jeg ikke selv heavy metal tromslærer, men det her sæt har faktisk overrasket mig rigtig meget positivt med hensyn til lyd. Efter et fedt heavy metal tromslæt. Du er tromslærer. Du vil gerne have noget, der lyder rigtig godt og ser skide godt ud. Så det her, du leder efter. Der følger to store trommer med. Fem tammer, en lille trum og alt hardware. Dog ikke bækkener. Det er på tilbud lige nu til 6.000 kroner. Så du skal være hurtig og slå til.